Velkommen på Gult Lyd og til en lille indblik i, hvordan jeg ser den her uges NFL picks. Jeg skal sige med sammen, jeg er ikke den bedste picks-spiller. Der er rigtig mange her derude, som hver evig eneste uge rammer ualmindeligt mange kampe. Og når der ikke sådan er alt for mange overraskende, så er der også op til flere af jer, som rammer dem alle sammen. Og det er, uanset hvordan man vender og drejer, ganske enkelt imponerende, at man kan ramme 16 NFL-resultater spot on. Kan du tage alle jer? Hatten af for alle jer. Jeg er meget imponeret. I den her uge, der har jeg tænkt mig at ramme alle 16. Og jeg lægger ud med, at vi skal se på 4 hjemmesejre og en enkelt udesejr i top 5. Og husk på, at det er altid det er mere sikkert at spille på hjemmekampe end på udekampe. Og derfor så har jeg altså valgt at lægge 4 hjemmehold blandt de 5 øverste. Øverst op, Detroit Lions over New York Giants. What? Ja, jeg har altså Lions øverst. Selvom Lions de bliver ved med at skyde sig selv i foden, så har jeg den øverst. Og det har jeg ikke så meget på grund af Lions, men fordi Giants er elendige. Så Giants kan ikke besejre Lions. Lions har helt selvforskyldt fået kniven på struben, så de skal altså ud og vinde de to sidste for overhovedet at have en chance for at komme i slutspillet. De skal faktisk have hjælp i de sidste 2 uger for at komme i slutspillet, og det her det burde være et år, hvor Lions burde have vundet divisionen. Men sådan er det ikke blevet. Nu skal de i stedet for ud og vinde deres 2 sidste kampe, og som sagt have lidt hjælp. Det starter på hjemmebane på søndag imod Giants. Den kamp skal de vinde. San Diego Chargers hjemme mod Oakland Raiders. Det er også farligt, fordi det her det er et affinde opgør. Det er Danmark mod Sverige. Det er altså 2 hold, som virkelig elsker at hade hinanden. Og San Diego har stadigvæk slutspillet inden for rækkevidde. Det har Oakland ikke, men der er ikke noget, Oakland hellere vil end at ødelægge San Diegos chancer. Så det er selvfølgelig også lidt et sats. Men jeg satser på, at Chargers de kan vinde den der til 75. St. Louis Rams hjemme over Tampa Bay Buccaneers. Det er ikke sådan de super sikre kampe, jeg har valgt her til at starte. Men 60 point for Rams sejr over Buccaneers hjemme, og det har jeg simpelthen på grund af forsvaret, som Rams har. Jeg tror, at de kommer til at lægge så ualmindeligt meget pres på Tampa Bay, Mike Glennon og company, at de går hen og vinder den her kamp. Og efter de har besejret Saints, så burde Tampa Bay Buccaneers også være muligt. Broncos ude over Texans, det skal ganske enkelt ikke kunne gå galt. Den kamp skal den med Broncos vinde, den vil jeg ikke sige mere om. Og så Kansas City Chiefs imod Indianapolis Colts. Det er altså 2 hold, som kommer i slutspillet, Chiefs og Colts. Og alligevel så tror jeg altså, at Chiefs de på hjemmebane napper den her sejr. Colts, ikke helt så skarpt på angreb, som de har været tidligere. De møder altså stærkt Chiefs forsvar. Og så vil sige, Chiefs angrebsmæssigt, der sparker de virkelig, virkelig as i øjeblikket. Og Colts mangler forsvar. Så umiddelbart, så er det her en top 5 i NFL picks, der gør, at alle de kampe, som er meget mere vanskelige, dem kan jeg tildele lidt lavere point. Så 175, 60, 50 og 40, 100% sikkert hjemme i min bog. Sådan ser min top 5 ud på NFL picks i den her uge. Husk at sætte dine picks inden torsdag aften, hvor spillet går løs. Inden søndag. Der er ingen torsdagskamp. Ja, det bliver rettet, og det er fuldstændig rigtigt. Det er rigtigt. Inden søndag kl. 13. Fordi kl. 13 på Østkysten. Nej, heller ikke. Klokken 19. Kan du ikke bare cut den efter? Klokken 19 søndag. Klaus, han har jetlag. Der er ikke flere torsdagskamp. Sådan. Inden søndag klokken 19. Du har masser til den her uge. God fornøjelse. Gul Klud TV, fordi vi elsker NFL.